Hej folkens. Jeg kom vist til lige at slette videoen, så vi laver en ny en. Ja. Så altså, det var en video, vi lavede. Ja. Og jeg var ikke med. Han, Villas, han kom så med den her gang. Ja, vi har så fået en ny en. Eller ikke nej, ny. Nej, han er ikke ny. Nej, jeg har ikke spændt det, men jeg sidste gang, jeg var med dig, der ny. Ja, Jan. Men Han er så med i dag. Det var han med i dag, det var han ikke. Vi har plads til seng. Ja, vi har plads til seng. Nå ja, vi skal jo have en til seng. Vi har alligevel 12 stykker. Vi har 9 stykker ud tilbage. Ja, det er godt. Vi har været ude og samlet rigtig meget. Ja, vi har allerede fået helt godt arme ud af skillet og så videre. Ja, vi har været ude. Vi har fået guld arme og så videre. Hvad mig er vi lige kommet til at duplikere noget af det? Fordi jeg trykkede på det på samtidig med Emil. Uden hinanden næste. Okay, men så vil jeg altså... Jeg har nej, det må du ikke, Villas. Nej, fordi de smider vel op, Mads. Nå, hvem er det, der tager det? Det gør jeg, og vi jeg smider det væk. Ja, jeg smider det væk, fordi det er snød, hvis vi opgraderer. Nej, jeg vil ikke opgradere. Duplikere. Eller det kun, ja. Der er der ingen, der skal ned. Jeg dækker det til igen, men jeg har gjort her. Godt. Vi skal også lave nye. Vi skal lave nye våben, kan jeg ellers også sige. Godt. Ja, jeg skal ikke have lavet nye våben endnu. Skal jeg? Prøv at kigge nyt. Det er bare næsten dødt af at drikke dyr. Vi har altså meget armor. Altså, armor, guys. Vi har kun 3 sæt armor. Vi mangler stadig lidt armor, før vi har 3. Guys, hvad vil I gerne have, vi skal lave i næste episode? I skriver bare i kommentarerne, og så... Altså, skal vi nok få det her ud. Og så bliver der bare lavet. Ja, det gør da. Men i den her... I Villas hoved. Nej, ved du, hvem det er, der er ny at spille med? Det er faktisk dig. Det ved jeg godt. Ja, fordi vi tre, vi har aldrig prøvet at spille sammen sådan. Alle tre. Ej, ja. En video. Det er bare mega vildt at lave ægte episoder. Okay, det var gas. Ja, det var gas. Han er bare en gadersmester. Det er bare gas. Han laver gas ud af røven. Nej, jeg slår dig med. Hvis vi kunne lave vores guldarm om til guld, fordi så ville jeg gøre, så skulle vi bare gøre det, så kunne vi få masser af gold nærmest. Nå, men i den her episode skal vi så ikke være lidt mere ude og opdage noget sådan noget. Ja, med miner og sådan noget. Nej, jeg har fået et stadig. Ja, det synes jo. Ja. Hvad står i mit? Hey, Emil, du har taget min ting. Det er lige meget. Ah, okay. Jeg sover altid i mit. Det er lige meget, hvad for en ting mig og Emil har. Ja. Emil er sådan noget. Jeg spawnede inde i en blok. Smider alle mine ting. Ej, hvorfor? Jeg smider den lige. Sådan der. Det starter op. Okay. Der skal vi have lavet et hul. Ja. Så må det være herude. Sådan er det. Jeg skal faktisk også have en så. Men det er faktisk, når Beck er med at gå hjem. Eller er det bare noget, Emil er gået hjem? Tror jeg nu nok. Nej, det er for tidligt. Ja. Når Emil, han har været gået hjem i en lille tid. Ja, jamen, så kan I spille i den, fordi det er min verden. Nå ja, så når han så må vi spille i en anden en. Ja. Jeg laver i en anden en. Men det her, det er vores normale YouTube-verden, skal det ikke det være? Jo, det her, det er vores normale YouTube-verden. Og den anden, den kan... Det her er min ven, der bliver omgivet. Nej, fordi at vi har jo allerede hus. Ja. Men så kan vi lave sådan noget til. Og vil jeg ikke tage så lidt dumt. Jeg er i gang med... Hvis vi lige kunne smøge det, vil jeg så skifte ud med en blok, og så vil vi sætte det der. Sådan der.
Nej, Vilas, du kan sgu da ikke smadre glasset. Hvor er den spawnet med dyrene? Fordi jeg synes, der er ret mange rundt omkring. Ja, der kan jeg sgu ikke. Dyrespawner bare sådan noget i fri kontor. Det kan da godt være, at være kommet på. Ja, tror du lige. Så er det sjældent at finde. Ja. Ja, jeg har ikke. Bare gå op og tage noget mad til sådan. Har masser. Jeg har mistet 3. Jeg har mistet 0. Og jeg har mistet 1,5. Nej, mistet. Nu har du mistet 1 mere. Au! Det var hjertet. Ja, seriøst. Du har dem. Du har dem. Du har dem. Ja, jeg har dem. Så kommer jeg tage dem. Ja, så kommer jeg tage dem. Så kommer jeg tage dem. Nej, stop! Jeg skal komme godt til. Nej. Så æder jeg bare selv. Hvad? Så æder jeg bare selv. Nå. Jeg kan ikke lide så meget stof, bare jeg får ikke nogen dyr. Nej, det skal jeg ikke. Jeg fandme meget mad, mand. Hvad skal det? Fandme har meget mad. Det er bare noget lidt for dig. Ja, det er nok lige at tage. Det der, det er ikke med kisten. Hvorfor får du så hurtigt mad? Nej, jeg er der. Nej? Nej, Otto. Det ved jeg ikke. Bare min idag, det er ikke rigtig sent på. Bare seriøst. Vi har en farm. Ja, vi har en skifarm. Det er rundt og rundt i ringen. Hvordan går det til, at du ringer sig? Du synger den hver dag. Stormer den, den dæmper den, den dæmper den, den dæmper den. Ej, det er vildt, vi har så meget ude, vi har 12. Lige pludselig. Ja, jamen i en af meget vildhed verdener, der hedder ikke snyde, der har vi over et stik ude. Der har vi jo en stik. Vi har 30 varme på, hvorfor? Ja, det ved jeg godt. Nu kan det tage nogen at spise. Det var uden, jeg vidste det. Nej, på det tidspunkt, der kigger der bare noget. Emil, du har jo glemt at sætte hegn der. Helt lige meget. Hvem fik sisene? Ja. Jeg har 2. Ja, jeg fik nogen. Jeg fik nogen. Giv mig 2. Giv mig 2. Giv mig 3. Nej, jeg har sået. Hallo, det ene det var mit, og det har jeg sået. Nej, jeg har sået. Jeg har sået. Jeg sået. Jeg har også sået. Nej. Nå, det var det også. Jeg laver et brød. Så læg det i kirken. Ja, så har vi vores første brød. Hej! Ikke stød, mit faste skød! Hej så! Hvad? Jeg har noget. Jeg er level 9. Det er fordi, altså, jeg spiller fra en anden bruger. End sidst. Det er derfor, jeg ikke har så meget XP. Ja. Hey, jeg tog. Giv mig den der ko. Au! Bum, bim, bam, bim. Hey, flotter. Du har gjort mig. Nej, men jeg fik XP, og jeg fik også en 3 kobøffer. Jeg går ud og hugger 3. Det skal jeg også. Ja, det har jeg. Jeg skal også ud og hugge 3. Bum! Lukke døren. Jeg skal lige... Må jeg bede om lukke døren? Kunne du ikke bare gøre det selv? Sådan. Det er rundt og rundt og ringer. Det er rundt og rundt. Alle står på spring. Hvis vi slipper, så er det svære ting. Og det er utroligt, at vi ikke har fundet noget jern endnu. Det er virkelig utroligt. Ja. Og vi har sådan en god mine. Jeg ved, hvor der er en til. Jeg skal vide, hvor mig og drengen går med vores mod skøjet. Ba bi bu bi bu bi ba ba bu ba bu bi bu bi ba. Nu er der godt nok lidt ekstra. Babsa. Babsa. Han ligger på Villas hoved. Ej, seriøst, drenge. Jamen, han er den eneste, der har kasket på. Jeg kan lave. Jeg kan lave... Farvel! Jeg kan lave to stack sticks.
Nå, okay, skal jeg lave noget med sjovt? Nej, skal jeg lave 4 stacks sticks? Så ja. Bruger jeg bare alle mine 3, det gider jeg ikke. Ja. Det gider jeg ikke. Ja. Og nu giver de skide nar. Hvad er det, du siger? Åh, Vilas, ja, han er en svedig nar. Ja, svedig nar. Hvad er Vilas meget svedig? Abo, det var ham, der startede. Jeg skal du også have det, var? Ja, det skal jeg. Det er faktisk ikke. Jo, du vil. Det var faktisk mig, der sagde det. Ja, det var. Jamen, han har bobser på hovedet. Han er den eneste, der har kasket på. Så det jeg har ikke kasket på. Har du kæft på? Jeg har kæft lidt. Kæft kæft. Kæft lidt kæft. Kæft lidt. Min kæft. Bare rolig gejsen, så er det 10 igen. Han skulle bare lige tage billedet, for at det ikke blev alt for grimt. Skal det være billedet på forsiden af videoen? Sikkert. Ja, det skal det. Det skal det. Ja, nej, det skal ikke være billedet på forsiden af videoen. Det skal være os alle tre, der tager. Ja. Og så må jeg tage billedet. Okay. Emil, jeg har lys på mig. Jeg står her. Jeg er gået med ned i minen. Ja. Så hvis du løber tør, inden vi kommer helt ned til Daimer, til Lava Lag. Eller Whetstone Lag. Løber. Whetstone Lag. Hvad? Løber I? Nej. I er nede i minen. I sagde jo. Nej. Det er bare Otto, der sagde det her. Ja, der er der. Du skal hjem i min. Nej, ikke nu. Ikke nu. Eller det der, jeg sagde før, guys. Det skal I tage. Du var bare lige noget. Far, han var lige gitær. Og vi skal have fri hånd. Hvorfor må vi ikke have svær i hånden? Okay, det skal vi også. Ja, vi skal svær. Ja, jeg fandt med det. Ja, stop nu. Vi skal have taget det billede ud. Bum! Okay, vi tager det ud til vandet. Der er nemlig også en kylling. Hvor er det? Det er, hvor vi finder mad. Når helt vildt. Herude. Herude. Ja. Og vi tror, det er lige, vi spiller med den bot. Nej, det spiller overhovedet ikke med mods. Hvorfor tror jeg... Det hedder mods. Det er når der er flere. Men vi spiller heller ikke med mods. Vi spiller heller ikke med mods. Ikke nogen af delene. Hey, vent, jeg skal spise noget mad først. Hey, det skal jeg også. Appetit! Stop. Jeg er ikke klar. Jeg skal også spise mad. Jeg skal stå i boogie. Hvad? Jeg skal stå i boogie. Nej, Vilas. Ikke boogie. Jo, boogie. Jo. Okay, jeg tager. Jeg tager også et. Nej, okay. Jeg tager først. Vent lige. Nej, vent lige. Det går ikke. Jeg tager først. Må jeg tage først, Jens? Nej, vi kan bare tage det samme tid. Nej, jeg tager først. Emil, du er den næste, der står med noget i hånden. Det er parkeret. Du står med. What the? Står du med 2 ting i hånden? Nej, det er Vilas, han står med svær i hånden. Skal også lige have svær i hånden. Okay. Jeg har taget 1. Jeg tager 2. Jeg tager også 2. Sådan der. Og det skal så være billedet til forsiden. Ja. Yeah. Okay.